Hej alle sammen. I dag skal vi få at vide, hvorfor der er rødt lys. Og ligesom vi kan se derovre, der er Hareskoven. Og derovre, der er Hareskoven også. Hareskoven er et kæmpe skov. Jeg tror, den eneste skov i København. Jeg mener Herlev. Herovre, der kan man parkere. Derovre, der kan man se flagermuse. Og på grund af, at der er rødt lys, det er på grund af flagermusene. De kan jo kun se os. Nej, de ser os ligesom varme og kulde. Så de kan ikke se så mange af de lys, som vi kan se. De er nødt til at se på tingene for at få lys og varme.